Hej Sander. Hej Sander. Nå ja, vi er begyndt på en slags serie på kanalen. Ja. Og men det er ikke bare en normal serie, hvor mig og Nora kun er. Det er også Sander, ikke? Ja. Okay, skal vi se, hvad vi har til? Han tager mig nogle gange. Ja, ud af hvad mad skal vi prøve at lave. Så vi har her sand. Vi har også løg. Nå, vi lige har fået renset det her. Ja. Hej. Okay, vi er tilbage. Yeah. Okay, så siger det, hvad det var. Der var salt, der var restaurant, så var Elias, hamburg. Jeg tror ikke, du behøver at spise det hele. Du kan bare fortælle, der er en masse ting, vi skal spise. Okay, der er en masse ting, vi skal spise. Gå i gang. Så vi har lige en cola, og vi har to spande. Ja, den ene er... Vil du lukke øjnene? Så luk øjnene. Skal vi holde? Og så vil vi tage ting. Tag tre ting. Det her også, eller? I kunne jo også bare vælge for ham. Okay.
Han skal også have alt andet på. Sådan der. Det er fint nok, mor. Jeg hedder peber, som I ved. Folkens. Og så får jeg det. Så har vi... Det her er ikke så meget af det her. Nej, nu er det nok. Nej, ikke særlig. Nu er det nok. Nej, ikke særlig. Sådan der, nu er det nok. Okay, så får jeg det her. Der kommer meget ud. Ej. Det var lidt for meget. Første dag på tallerkenen. Ja, det er ikke mere. Det er Kai. Det er jo ikke svin det hele til, vel? Det er Kai! Jeg tror, du skal have din solvand klar. Det tror jeg også, du skal. Hvor er min solvand? Hvor er det ikke den der? Jo. Okay, er klar? Der er peber! Jamen, så er der... Ej, Elias, kom nu. Det kommer ikke til at spraye godt. Kom så, Elias. Ej. Elias, det er ikke særligt. Det siger sig selv. Nå, er det ikke stærkt? Okay. Så er det slut. Kan I... Jeg er på en sidste plads. Men vi laver en øvelse video. Ikke mere sådan. Nej, Sandra. Jeg laver en øvelse video, men der vandt jeg 2-0. Men denne gang, men... Jeg slet ikke. Den gælder jo ikke mere godt. Nej, det er ny ind det her. Jeg siger bare, det er en øvelsevideo. Ja, Sandra, Sandra, nej. Nej, kan I sige farvel? Ja, farvel. Og have en god dag. Det tog hun på den første, og jeg på den sidste. Så farvel. Farvel.